Velkommen til pressemøde hos Kor- og Fondsarbejderne i Danmark. Jeg taler som repræsentant for Michael Seeberg, og dette er hans besked til korpset. Vi står i en verden med stigende udfordringer. Voksende flygtningestrøm, kamp mod fremmede regimer, kamp mod terrororganisationer, arbejdet for at udbrede demokratiet i verden, og stigning i antallet af naturkatastrofer, som en af verdens største NGO'er, og med den mængde af kompetencer, vi udvikler i vores organisation, sætter vi nu endnu flere kræfter ind på at rykke vores fælles verden med vilje. Da Baden-Powell i 1900-tallet forsvarede den sydafrikanske by Mafeking, opdagede han, hvad en gruppe unge mennesker kunne gennem de gerninger, som Mafekings kadetkorps udrettede. Herfra udsprang ideen i at oprette et korps af unge mennesker, som kunne rykke både deres egen, andres og vores allesammens verden med vilje. I vores moderne verden er det tydeligt at se, at spejderbevægelsen er oprettet for at udvikle sig til at kunne hjælpe, når behovet er der. Man ser det i det store arbejde, spejderne gør, som nødhjælpere i tredje verdensland, som demokratiudviklere i de lande, som har deres spæde start med denne styreform, og som unge mennesker, der herhjemme i Danmark i forbindelse med spejderhjælpen, hjælper andre med at arbejde for at samle penge ind til folk, der har brug for det. Hvis der er nogen, der kan rykke verden, så er det spejderne, og som spejder bliver man stolt af at gøre dette med vilje. Vi har nu i KFUM-spejdernes hovedbestyrelse besluttet os for, hvad vores næste trin skal være. Vi kan se rundt om i grupperne, at folk er begyndt at rykke deres nære verden med vilje. Hjælpe naboen, lokalsamfundet og alle, der har brug for det. Nu er tiden kommet til at rykke verden i en stor skala og gøre det sammen i korpset. Vi har besluttet os for at oprette Scout Rescue Team, forkortet SRT, som KFUM-spejdernes fredsbevarende styrker for at assistere, hvor der er behov for det. I spidsen af det sætter vi to yderst kompetente personer. Den første mand er Oliver Seth Henriksen, som med sin mange års erfaring inden for spejderbevægelsen og store visioner vil sikre, at korpset hele tiden er synlig i SRT's arbejde, og at der er en rød tråd mellem SRT's arbejde, korpsets værdier og vores fælles vision. Sammen med Oliver har vi valgt at udpege general K. Poulsen, som er højt dekoreret general og ekspert i optræning af militære enheder. Hun har fået sin træning oprindeligt hos de danske frømænd, efterfølgende hos de amerikanske Navy SEALs og afsluttende overlevelsestræning hos Mossad i Israel. Hun har derefter gjort tjeneste i mange år hos FN's fredsbevarende styrker, hvor hun de sidste år har haft ansvaret for optræning af de nye styrker. Hun har samtidig haft ansvaret for udvikling af det træningsprogram, som FN nu benytter til at optræne de fredsbevarende styrker. Det er vores opfattelse, at vi gennem udnævnelsen af disse to har fundet det mest kompetente team til at stå i spidsen for SRT, og derfor er vi sikre på, at SRT nok skal blive en succes, og vi gennem SRT nok skal rykke verden med vilje. Til aspirantpatruljerne beder vi alle grupper i landet sende deres trops og seniorpatruljer for at deltage i træningslejrene rundt om i landet for at blive trænet i SRT's arbejde. Vi har store forventninger til initiativet og ser frem til i fællesskab at rykke verden med vilje.